Give Peter Benson ikke er værdig til at være borgmester mere. Det lader ikke til, at de har deres folk mere. Er der nogle nævnfolk herinde? De er alle sammen likvideret. Nej, hovsa. Nej. Det er jo ærgerligt. Det her våben, det er nu ellers alt for pænt til... Ja. Du ville gøre det meget lettere for os, hvis I placerede deres hånd her på. Lampen, jeg har lyst på. Ja, eller lad os nu bare regne med, at de allerede har sat deres hånd der på. Det kan vel godt gå så. Ja, selvmord. Må jeg være opmærksom på, at jeg ikke får min 6.000 i systemet. Kan de ikke bare tage hans computer?